gåben eller fra en cykelsadel. I området findes mange forskellige cykelruter, både langs floden og i bjergene, hvis man vil have mere udfordring. Vandreture findes også på alle niveauer og er også afmærket, så man kan finde rundt. Har man lyst til at cykle, er det bare om at skaffe et kort over stierne, leje en cykel og så komme afsted. Man mærker naturen helt tæt på fra cyklen, mens træerne suser forbi. På cykelruterne er der flere steder med opstillede lappe- og reparationsboder, hvor det mest grundlæggende værktøj er til fri afbenyttelse. Dragfloden er hele tiden tæt på. På begge sider er der græsmarker med græssende køer, bistader i flotte farver, andre små vandløb og historiske bygninger, blandt andet et gammelt slot med en fantastisk udsigt. Hvis man gerne vil have action på ferien, så er Hochseilgarten Greifenburg Outdoor Park det rette valg. Det er et sted, som unge såvel som voksne vil elske, hvis man godt kan lide et adrenalinkick. Det kan familien Skovhus. Jamen, det er sådan et sted, hvor man kan prøve alle mulige forskellige aktiviteter, som en bane, hvor du klatrer henad med noget sikkerhedsudstyr på, og rigtig sjov. Og så var der også en flyvebane heroppe ved siden af, som vi simpelthen bare hopper ud over, så kører man med sådan en slags svævebane hele vejen over til modsat side af søen. Man skal iklæde sig hele sikkerhedsudstyret, inden man kaster sig ud i det, og det er en rigtig god idé, for der kan godt være langt ned. Man begynder i testområdet og får en grundig vejledning, før man går i gang. Herefter er det bare ud på banen og prøve kræfter med tingene. Det er jo en god bane, der har store udfordringer. Specielt hvis ikke man har sådan lidt teknik og balance i sig, så er det en meget stor udfordring i den. Men det er meget sjovt, og der bliver overskredet grænser for alle, tror jeg. Stedet er for hele familien. Om det er de voksne eller børnene, der har bedst balance, ja, det er et godt spørgsmål. Men alle nyder det i fulde drag og hygger sig, også når grænserne skal overskrides. Det gælder om at holde fast i rebene og tage mod til sig, inden man klatrer videre til næste platform. Efter selve banen er der mulighed for at komme op i svævebanen, som kaldes Flying Fox. Her spændes man fast, før man springer ud over søen. I susende fart flyver man mod den modsatte bred. Det med vandet under sig, luften susende i ørerne og lyden af kablerne, at man virkelig får et sug i maven. Hvad er det, der får Christoffer til at rejse til Østrig? Ja, det er fordi, jeg elsker her i Østrig, så er det rigtig sjovt at komme ud til sådan nogle baner, som de ikke har i Danmark, og prøve noget vildt noget. Jeg elsker sådan noget grænseoverskridende noget. Og hvad er så det bedste ved Hochseilgarten Greifenburg Outdoor Park? Jeg tror, det var flyvebanen, der var sjovest, fordi det er virkelig et sus, man får der. Jeg synes, det er sjovt. Altså, at komme over, og det er også festligt at være sammen med familien om det. Det er en fælles oplevelse, man har, det er en rigtig stor del af det. Ikke langt fra campingpladsen og byen Drag findes et helt særligt sted. Man har åbnet en gammel mine, for at besøgende kan komme herind. Das ist hier unser Barbara Heilklimastollen, eine neue gesundheitliche Attraktion in unserem Ort Dellach. Es handelt sich hier um einen alten Blei- und Zinkbergbau, der vor ca. 250 Jahren eingestellt wurde. Seit August 2008 wird dieser Stollen hier genutzt, um Patienten mit Atemwegserkrankungen eine Linderung zu verschaffen. Der er en konstant temperatur på 10 grader og en meget høj konstant luftfugtighed på 99,9%. Det specielle klima gør det oplagt som kursted og kan give lindring for patienter med bronkitis, pollenallergi eller andre luftvejsproblemer. Es ist hier einmal die großartige Atmosphäre im Stollen drinnen. Es ist hier etwas ganz Besonderes. Diese Art von Stollen findet man nicht oft in Österreich. Es ist die Ruhe im Stollen drinnen, es ist die Möglichkeit, einfach etwas für seine Gesundheit zu tun und auch um einfach nur zu relaxen drinnen. Tilbage på campingpladsen slapper gæsterne af, og der er en skøn afslappet stemning på pladsen. Men hvorfor vælger familierne netop denne plads? Jamen, det er alle afgørende, at vi får nogle fælles oplevelser, og det knytter os tættere sammen i familien, at vi er sammen og kan have de her oplevelser sammen, og vi kan snakke tilbage om, og så kan du huske dengang, vi gjorde det, og det var sejt, og vi kan opmuntre hinanden, og ja, det er super godt. Det styrker familielivet. Ja, vi vælger valgt Østrig, fordi vi synes, at der er nogle rigtig gode campingpladser, og det er velordnede forhold på campingpladserne, og der er gode forhold for børnene. Har altid noget, kan lege, spille bordtennis eller være i svømmebassin, og så er naturen utrolig flot her i Østrig også. Og menneskene, de er flinke og rare, og vi har været der mange gange i Østrig. Det er et rigtig godt ferieland. Østrig er med god grund berømt for sin storslåede rene natur.
Når det hele så kan krydres med historiske vin, spændende kultur og Alpernes mange muligheder, så er det et rigtig godt valg til ferien. Der er også utrolig mange muligheder, hvis man som familie gerne vil være aktiv og udfordre samtidig med, at der skal slappes af. Campingferie giver netop mulighed for at kombinere flere oplevelser på en og samme ferie, samtidig med, at de nære familieværdier også kan passes. Husk, at du kan læse mere om de 2 campingpladser på www.clubcamping.dk.